Det er vigtigt at være en god rollemodel for sit barn, så de lærer, hvordan man bruger mobiler, tablets og anden elektronisk udstyr i hjemmet. Det allerførste det er, at vi skal være gode rollemodeller for vores børn. Og vi ved jo godt, hvad der er normen og kulturen, hvad det er, vi gør i dag. For eksempel, at vi siger tak for mad. Det skal vi også have ind i at bruge tablets. Så hvis du bliver irriteret over, at der er en inde i kirken, der tager deres telefon midt under ceremonien, jamen så er det i hvert fald ikke det, I skal gøre i jeres familie. Der, hvor du bruger dem, der bruger børnene dem også. Mange forældre oplever ofte deres børn sidde foran en computer eller en tablet, og samværet med vennerne foregår nu ofte via et headset frem for på legepladsen. Børn er jo generelt sociale væsener, og de vil rigtig gerne være sammen med os. Så derfor, så hvis du tilbyder dig selv, at I går ud og laver et bål, eller I løber en tur, så vil børnene faktisk rigtig gerne det. I stedet for begrænsninger på, hvor meget barnet må sidde foran computeren, skal man i stedet komme med alternativer til, hvad barnet ellers kan lave. Jeg synes, de der begrænsninger, det gør bare, at man får endnu mere lyst til det. Og sådan er det også med børnene. De vil jo gerne have det, de ikke kan få. Så sæt noget andet spændende i stedet for. Vi vil alle gerne have det nyeste af det nye hele tiden, men i modsætning til børnene, så ved vi voksne, at der skal penge til, før man kan købe tingene. Det, der er vigtigt, det er jo, at du finder ud af, jamen, hvad er det, vi har råd til hjemme ved os? Hvad skal de bruge den til? Er det læring? Er det spil? Det skal I jo sætte jer ned som familie og finde ud af. Og alle folk kan jo ikke få alt det nyeste hele tiden. Så det er man jo nødt til at forklare sine børn. Og det er meget, meget enkelt. Det er bare at sætte sig ned og sige, prøv at, det er det, vi har råd til. Det er det, du kan få. Og alt det andet, det må du ønske dig. Som forældre, så synes jeg ikke, at det er okay at begrænse, fordi det vil du også selv være rigtig træt af at skulle have skærmfri dage. Det vil heller ikke passe ret godt i dit liv. En af de bedste regler, jeg har, det er at sige, jamen prøv at 15 minutter før, at du tager iPad'en fra dem, så gå hen og forberede dem på det, så de mentalt kan finde ud af, prøv at, nu skal jeg til at af med den her iPad, nu har jeg også siddet længe nok med den, hvad kan jeg så finde på at lave næste gang? Småbørnsforældre er ofte i tvivl om, hvornår man skal introducere en tablet for sit barn, og hvor længe de må sidde med den. Jamen jeg synes, du må gerne introducere en iPad omkring 3 års alderen. Det er omkring børnehavealderen, og der synes jeg, der har de brug for de der andre ressourcer, som de kan tilføre verden. Dem har de brug for at få igennem en iPad. Så det synes jeg er rigtig fint. Men de må ikke sidde der ret længe. Og det må de ikke, fordi de har brug for at komme ud og kravle træer. De har brug for at bruge deres krop. De har brug for at få noget kommunikation, så deres tale bliver rigtig god. Jamen, jeg synes, at man skal begrænse det til, at de sidder der en halv time til en time max. Når barnet sættes foran en tablet, er det vigtigt at huske, hvis behov det er, man dækker. Jeg ser faktisk ofte, når jeg kommer ud i familier, når vi graver dybere ned, så er det egentlig grund til, at børnene sidder så meget foran en tablet. Det er fordi, at så skal moren til yoga, faren skal ud og løbe en tur, og så bliver det jo pludselig ikke børnenes behov. Så bliver det pludselig forældrenes behov, og det er forkert. Og husk så på. Børn gør det, voksne gør, og de gør ikke det, voksne siger. Det er vigtigt.